Aarhus Kommune går nu på charmeoffensiv over for udenlandske medarbejdere. Her bliver et fly fra Gdansk med uvidende passagerer ombord overrasket i Aarhus Lufthavn. Vi vil gøre det ypperste for at sige velkommen til internationale arbejdskraft og internationale studerende. Eventen er en såkaldt flashmob, der skal bruges til viral markedsføring. Det sker i et samarbejde mellem Aarhus Kommune, 6 andre kommuner og markedsføringsbyrået World Perfect. Eventen bliver optaget på video og klippet sammen til en film, der skal spredes via sociale netværk på internettet. Det, der ligger i en viral spredning af en film af den her type, det er jo det her med, at man giver det til sine venner eller opfordrer andre til at se det. Så det vil sige, at serien har på forhånd meget positiv tilgang til det, der bliver vist. Eventen er en del af en ny kampagne, der byder udenlandske medarbejdere velkommen og skal lette overgangen til den nye tilværelse i Region Aarhus. Vi har rigtig mange store og mellemstore virksomheder i Region Aarhus, som har brug for international arbejdskraft. Og med det her projekt, der vil vi gerne yde vores til at kunne tiltrække dem og fastholde dem. Du kan se den virale velkomstvideo ved at gå ind på www.facebook.com/velkomst.